Ej, jeg har ikke spist alle skruerne nu. Nej, vi har fedt. Og vi synes, det er ham, der sidder og sulter lidt. Gør han ikke det? Jamen, det er noget sulter. Så. Jeg tror godt, han kan spise en skrue med ham her. Det bliver en lille skrue, vidste de. Og klar. Kan du lige prøve at give ham en skrue? Kan du ikke lige give Visti en skrue? Ja, det er en god idé.